Halløj alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. den her video, den er bare lige sådan en hurtig, hvad skal vi kalde det for, en live-updates-video, plus en forklaring på, hvorfor jeg skifter mit YouTube-navn. Og vi kan lige starte med live-updaten, fordi den er kort, og en forklaring på, hvorfor jeg måske ikke er så aktiv her. Jeg er på min kanal lige for tiden, og det er simpelthen fordi, at jeg er på skole lige nu. Og som nogen af jer måske ved, så er jeg ved at uddanne mig til tandklinikassistent. Og jeg beklager, at jeg ser meget øre lige nu. hvad skal jeg sige? Jo, jeg er i gang med mit første hovedforløb lige nu, og det tager meget af min tid lige for tiden. Der er en del opgaver og mange lektier og... Men om halvanden uges tid, så er jeg færdig på skole, og så skal jeg tilbage på mit arbejde, som jeg glæder mig til. Jeg glæder mig til at se mine kollegaer hver dag igen. Dem savner jeg rigtig meget. Men så skal jeg lige ind i de arbejdsrutinerne igen, efter jeg har været på skole her. Og så tænker jeg, at så begynder der at komme nogle videoer her på kanalen igen. Og det er jo den anden ting, det er, at som I vil kunne se, at jeg har vil ændre mit YouTube-navn til Janettes... Vlogbog kommer den til at hedde nu. Og det er simpelthen fordi, at jeg vil... nu må I ikke blive ked af det. Men jeg tænker mig, at kanalen den skal fra nu af, eller fremadrettet, skal den kun være til vlogs. Fordi jeg har desværre simpelthen ikke tid til at lave de der madvideoer mere, og alle de andre, fordi... Som sagt, jeg arbejder. Og når jeg ikke arbejder, så har jeg måske travlt med muligt andet med at træne og sådan noget, så... Jeg synes også fordi, at jeg synes, at vlogging det er det sjoveste, når jeg filmer. Jeg kan godt lide at vlogge. Jeg kan godt lide at så skabe minder på den måde, og kan gemme mine minder her på YouTube. Også vise andre, hvordan mit liv det er en gang imellem, eller hvordan mit liv er. Og bare for, at jeg også har noget at se tilbage på, hvad der kommer til at ske i mit liv. Og... Så man altid har et sted, man kan gå ind og så kigge på sine minder. Og så jamen, jeg også tænker, at det er sjovt for andre. Dermed ikke sagt, at der ikke vil være mad på min kanal. Fordi som I kan se nogle af mine gamle vlogs, så har jeg jo mad med, hvor jeg også nogle gange fortæller, hvordan jeg laver ting, hvis det er en smoothie eller sådan et eller andet. Og jeg tænker, at hvis der er mange, der kommer til at ville savne, og hvis der kommer på et tidspunkt, der vil blive efterspørgsel på nogle af de ting, jeg laver... Så kunne det jo godt være, at man kunne overveje en gang. Lidt ikke. Det er kun tænkning, det her. Men at lave en madblog, hvis det skulle være. Men det tænker jeg, der er jeg slet ikke endnu. Nu har jeg bare tænkt mig, at min kanal den skal have fokus på blog. Hvor jeg bare... Hvad skal man sige? Vil nyde, og så kan lægge videoer ind, hver gang der sker noget... Nogle begivenheder, eller jeg skal på ture, eller sådan jeg har et sted, hvor jeg kan lægge ind, hvad der sker, og kigge tilbage på, og for andre også, som jeg tænker er sjovt at se andres liv, hvordan det er. Det synes jeg i hvert fald selv, at jeg elsker at se vlogs, det er faktisk det, jeg ser allermest af på YouTube selv. Og det er det, der giver mig inspiration til at vil starte en vlog, fordi jeg synes, det er så fedt at se alle dem, der er alle de mennesker, der bare ligger inde på YouTube. Det giver stor inspiration og en lyst til at vlogge selv også, synes jeg. Så det er simpelthen det, der kommer til at ske på kanalen. Og det håber jeg, at I vil tage godt imod. Jeg glæder mig til at dele en masse gode minder med jer også. Og gemme nogle gode minder her på YouTube. Og håber, at I vil tage godt imod det. Og I også vil synes, det er sjovt, det der kommer til at ske. På kanalen. Så det var simpelthen bare lige en hurtig, kort video om, hvad der egentlig lige sker på min kanal her. For jeg ved godt, den er lidt sådan lidt lige for tiden. Her har I en lille forklaring på, hvorfor det ene og hvorfor det andet. Og det håber jeg, at I vil tage imod. Og glæder jeg lige så meget som mig til, når der skal komme nye videoer op. Men det var bare lige det, at det her det bliver en uredigeret video, fordi jeg tænker, det var bare lige sådan en hurtig en midt i ugen her, hvor jeg er i gang med
og forberede til prøver i næste uge og skole. Og dem, der går på skole, I kender det godt, det der med, lige pludselig så er det bare en periode, hvor der er så meget med sådan noget skole. Så jeg glæder mig også til at blive færdig på skole og komme tilbage på arbejde. Så. Men jeg håber, at I vil tage imod min nye kanal, eller ikke nye kanal, min nye, hvad kan man sige, vision for kanalen her, og synes at, og håber, I vil følge med. I er i hvert fald rigtig hjertelig velkommen til. Og så må I have en rigtig, rigtig dejlig tirsdag aften. Og så ses vi meget snart igen. Hej hej.